Lindgren, hvor er det, vi er landet hen i dag? Vi sidder i GU ved Parkpark. Vi har en app, hvor vi tilbyder parkering. Man kan sige, vi er ikke en parkeringsapp med p-vagter, og vi ejer heller ikke nogen pladser. Vi tager egentlig kun imod betalingen. Og jeg sidder her som frontend-udvikler. Mit hovedsagelige arbejde er egentlig at styre hele appen. Virker og videreudvikling af appen til, hvad vi nu finder på af de næste ting, der skal laves til den. Den her uddannelse webudvikleren, som du har taget ud ved os, var det noget, du vidste fra starten, at du ville? Jeg tror, jeg har altid vidst, at jeg ville arbejde inden for web, og har egentlig også gjort det før uddannelsen. Men for mit vedkommende, det var, at jeg gerne ville noget mere. Så for mig så var det webudvikleruddannelsen var et sted, hvor jeg egentlig kunne få et frirum til at arbejde mere intensivt med programmering og lære meget mere for at lande et job som det her. For mit vedkommende, det var, at jeg arbejdede meget med at lave hjemmesider før, men ville egentlig gerne noget mere interaktivt. Så det var mere for at tage de ting, jeg har arbejdet med før, og så egentlig bygge videre på det. Nu kan man sige, at webudvikleruddannelsen er jo lidt en sjov ting i forhold til de andre uddannelser, vi har ude også. Fordi de andre er jo sådan, at man kommer i lære efter sin grundflyt. Men lige præcis med webudviklerne er jo lidt specielt, fordi der går du direkte fra skolebænkene og så ud i arbejdsmarkedet og er udlært. Der er jo helt sikkert nogle ulemper ved, at du ikke er lige ude og snuse til det. Jeg tror, fordi jeg har haft den erfaring, jeg har, så har jeg ikke helt haft de samme ulemper. Men jeg tror, mange af dem, jeg gik i klasse med, de var lidt skræmt over, hvad det er, de egentlig kan komme til at arbejde med. Men jeg synes egentlig også, at uddannelsen gjorde rigtig godt i, at vi fik lidt en idé om det, og vi egentlig prøvede lidt kræfter med det. Hvis man sådan skal tage din dagligdag, du møder ind om morgenen, hvad består din dag typisk af? Jeg tror, min dag det er typisk lidt ligesom alle andre. Jeg møder ind, læser mine mails igennem og lige bliver opdateret på, hvad der egentlig skal ske i løbet af dagen. Og så sætter man sig ned, laver opgaven, og så sender man den afsted, og så tager man næste opgave. Har du med dit arbejde, har du også sådan med, at du ligesom sidder derhjemme nogle gange og har noget, hvor du skal sidde og arbejde? Eller er det, du ved, når du går hjem klokken 4 for eksempel, så ved du, så har du fri for i dag? For mit vedkommende, der har jeg nok aldrig sådan helt fri. Men det er, fordi jeg sidder som ene mand på appen, på frontenddelen, så hvis der er noget, der går galt der, jamen, så er det kun mig, der kan løse det. Men det er også mig selv, der har lavet fejlen, så... Ja, så... Kan du altid sidde og holde dig opdateret på, hvad der sker inden for webudviklerverdenen i forhold til nye systemer eller nye programmer, der kommer eller et eller andet? Altså, det er lidt en del af arbejdet, det er, at jeg egentlig også bruger tid til at research. Ja. Man kan sige, at Apple og Google sørger for, at jeg hele tiden skal holde mig opdateret inden for, hvad der sker ved dem. Så man skal faktisk være, udover at man tager sin ud, så skal man også være meget vidensbegæring. Man skal brænde for det. Ja. Altså, det skal helt sikkert være den lyst at vide mere. Ja. For ellers så går man ned meget hurtigt.